Hej Fisser, og velkommen til Spørg Alexander. Jeg har siden i går fået ikke en masse. Jeg har fået 6 spørgsmål, som jeg vil forsøge at besvare så godt jeg kan. Og lad os da bare lægge ud med den første fra DJ Gangstativ. Hvad er det for en maske, der er bag dig? Det er den her. Den har en meget særlig betydning for mig, fordi at den fik jeg dengang jeg var på Cuba. Jeg er født på Cuba, som nok også godt kan se på min hudfarve. Ja, jeg tror jeg var svar på det spørgsmål. Så har Mathias Poulsen, er et klamt svin, det var mange noget hed. Hvorfor er du altid hos Tobias, når du optager? Jeg ved ikke hvem Tobias er. Jeg ved ikke hvem du er. Du er grim i hvert fald, selvom jeg ikke ved hvem du er. Så der fik du også svar på det. Mathias Poulsen er en kæmpe nar. Hader du også, når der er grøntsager i lasagnen? Prøv at høre her, Lukas Sandby. Jeg ved ikke, hvad der sker op i hovedet på dig. Jeg ved ikke, hvor fanden du får lasagne. Men kan man lave en lasagne med grøntsager? Det skal stoppe. Giv mig nummeret på din mor, så ringer jeg lige og snakker med hende, fordi det gider jeg. Altså, nu skal jeg fortælle dig, hvordan man laver lasagne. Først, så har du pastaplader. Så har du bacon og kød. Og bacon og kød. Pastaplader, bacon og kød, ost. Slut. Grøntsager, fuck det. Tomatsauce, fuck det. Kødsauce, fuck det. Kød og bacon. Så tror jeg vist lige den fisk, den der. Spørg Alexander, kan du lide banan? Og der kan jeg godt fortælle dig, Ditte Madigas, at jeg er helt tosset med banan. Sådan en banan der, ikke også, som bare er dejligt blød og helt slimet, når man bare får den ind i munden. Det smager simpelthen bare lækkert. Så lækkert, det ligger godt i maven. Det kan jeg godt fortælle jer. Og Chris 810 G, kan du godt lide 100 bajere? Jeg er helt tosset med 100 bajere. Og det kommer så nok af, at min gode kammerat Brian Nielsen, han kan drikke 100 bajere. Og så har han lært mig at drikke 100 bajere. Så jeg drikker tit 100 bajere. Så der var svar på nogle af de første spørgsmål, og I skal selvfølgelig være velkommen til stadigvæk og trykke abonner heroppe, så jeg kan få en masse subscribers. Og stille en kommentar nede i kommentarfeltet, hvis I har noget lækkert at spørge om. Så må I have det, som I ser ud. Moin.